small beer of Lord Kappa! Hej, hold op! Det er med fucking julepapir. Jeg har fået en gave. Det står der to gange. Det er fordi min mor sidste er kat. Så passer det godt til Tanja. Oh my god. Hvad er det så? Det er sådan en, man kan få det, vi har fået. Som der så fint står. Billet til EM svømning kortbane fredag den 15. Magnus, hvor er vi på vej hen? Vi er på vej til København. Royal Arena. Adelsen. Su, hvor er vi på vej hen? Vi er på vej til Royal Arena i København. Magen Amager. Og vi skal se hjem i svømning. I dag svømmer de. Hvad svømmer de? Hvad svømmer de i dag? 1500 meter. Ja, der er finale på 1500 meter fri for damer. 200 meter medley for mænd. Og så sagde du også, der var 100 fri for mænd. Var det ikke sprint? Der var i hvert fald 100 fri for mænd. Kort distancer i dag? Nej, det er også langt. Og så er der i hvert fald også holdkamp i dag. Den glæder jeg mig til at se. Jeg synes, det er vildt fedt, når de svømmer. Jeg glæder mig til at se sammen. Og så er der den absolut fedeste distance at se. Det er jo 100 fri mænd. Det kommer til at Det går virkelig, virkelig stærkt. Og vi har allerede fået vores billetter, hvor der står, hvor vi skal sidde henne. Og er det her, vi skal sidde der i landet? Okay. Jeg har altid ønsket mig at være stewardesse, hvis god. Vi er på vej ind og se EM til svømning. Vi er rigtig klar. Og hvor er vi henne lige nu, gutter? Vi er ved Royal Arena i København.
Det var mega fedt at se. I er fucking seje, hvis I ser med. Hun er bare rolig.